Dag med dig, Kasper. Hej. Vi har fået til opgave at lave en aktivitet, som skal være med til at sprogstimulere børn i alderen 6-7 år. 5-7. 5-7, ja. Og Mette vil gerne komme ind på, hvad legen egentlig omhandler. Ja, vores leg den hedder ordfiskeri, og den går ud på, at børn de skal lære om sammensatte ord, om morfemer. Og i vores leg, der har vi en fisker, som har tabt snøren til sin fiskestang, og der ligger en, ja, og det er Thomas. Det kunne eventuelt være mig. Ja. Børnene de skal så hjælpe fiskeren med at samle alle de ting op, som han har tabt ude i søen. Ja. Og på den måde fange de her ord. Og mens børnene så 2 ad gangen samler alle de her ord op, eller et ord ad gangen op, Ja. så siger resten af børnene en ramse. Og ramsen den lyder: fiskestangen fanger op ord, som sammen passer godt. Du må ikke sige stop, før fiskespanden er fyldt op. Og den skal lige øves et par gange, ja. Ja, den skal lige øves et par gange. Det skal vi også. Ja. Ja, sådan fortsætter man egentlig bare til alle. Og måden med de sammensatte ord, det kunne være eventuelt, at et barn fandt et billede af en pølse, og så fandt barnet så et andet billede af et horn. Og så skulle barnet så kunne finde ud af, at okay, det er et sammensat ord, fordi det hedder pølsehorn. Ja, de får så at vide af fiskeren, Ja. hvad for et ord det er, de skal finde, så de skal ikke bare finde på ord selv. Nej, selvom det også kunne være spændende. Ja, det kunne det. Det kunne det. Det er en anden leg. Ja, den kommer næste år. Ja, det prøver vi en anden gang. Ja. Ja. Og Jonas, han er syg i dag, men vi synes ikke, han skulle gå glip af at være en del af videoen. Så det er han er med på det hele. Yes. Tak for nu.